sem vil kanskje den her da. Jeg nu ved ikke rigtig, hvad for nogle sko, jeg skal på. Sådan. Det vil jeg lige startet med at blive en blok. Så. Ja. Jeg tror nok, at jeg skal tage den til at blive. Og nu skal jeg til ud og spise. Men. Ja. Jeg ved ikke rigtig, hvad for nogle sko, jeg skal have på. Så. Det var for nogle sko, jeg skal have på lige nu. Så. Ja, men. Jeg synes nu, vi er nødt til at. Jeg tror nok, at vi skal tage dem til opnået. Og nu skal vi tage ud og spise. Men. Ja. Jeg ved ikke rigtig, hvad for nogle sko, jeg skal have på. Så. Det er ikke rigtig, hvad for nogle sko, jeg skal have på lige nu. Så. Ja, men. Jeg synes nu, vi er nødt til. Jeg kan alligevel ikke først ned at søge af bilen. Jeg har fandt nogle sko fra min Nike. Ja. Og nu skal vi tage på. Du var en skidt år. Det var min største. Det var min store barbe. Jeg siger ud af. Så arbejdede han det der. For en ting. Ja, på grund af alle spiser.